Bare sig ordene en enkelt gang, og så ruller vi lige med kameraet. Okay. Så ser vi lige, hvad sker. Jeg hedder Henning Jensen, og jeg er med inden for murene. Hvor jeg spiller en far, der vil gøre hvad som helst for, at hans datter ikke får den, hun elsker. Okay, første hug. Hvad havde du regnet med?